Elvis. Jeg må sige, at jeg er overrasket over, at vi ikke har flere alarmopkald i det her vejr sammen. Solen stråler frygtelig stærke. Det er det bestemt. Sådan der. Næsten færdig, og jeg har overhovedet ikke fået noget lim på fingrene. Åh, nej! Mor! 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 Dumme lim! Sådan! Hov! Hvor kom den fra? Det er Normans værelse! Jeg må hellere ringe efter hjælp! Brand! Brand! Oven på Dillys forretning! Det brænder oven på Lavpris supermarked. Alle mand på posterne! Sam! Det kan være, du kan hjælpe mig igen. Nu siger Tingsen her sådan en underlig sirenelyd. Beklager, Dillys. Du er nødt til at forlade bygningen i tilfælde af, at ilden breder sig. Ilden? Hvilken ild? Norman, se at komme væk herfra hurtigt. Jeg kan ikke, Sam. Jeg er limet fast til døren. Ja, det er vel. Okay, Penny, find en skruetrækker. Vi bliver nødt til at fjerne dørhåndtaget. Okay, Sam. Skruerne er rustet fast, Sam. De giver sig ikke. Så tag hele døren af. Norman Price! Sæt øjeblikkeligt den dør tilbage. Det kan jeg ikke, mor. Min hånd sidder fast på den. Bare rolig, Dillys. Han skal nok komme fri. Alt, hvad vi skal bruge, er en smule neglelak fjerner. Mor, har vi så ikke en anden kæmpe julemand? Nej, Norman. Det var den sidste. Kan du ikke bestille en? Ikke en uge før jul. Det er umuligt. Den kan ikke nå frem i tide. Du kan jo bare sige, at det er et nødstilfælde. Hjælp! Nødstilfælde! Ikke på den måde, mor. Nu er du fjollet. Mor! Tilkald brandmand sammen! Brand i Dillys butik? Der er brand i Dillys supermarked, Sam. Det var hende selv, der alarmerede os. En mand er faldet over bord i havnen. Vent, Sam! Hvad er der? Jeg har fået en besked mere. Der er en mand, der falder over bord nede i havnen. Send Penny ned til redningsbåden, chef. Ja, du har ret sammen. Penny! Jeg er allerede på vej, chef. Det er en elektrisk brand, Elvis. Vi skal først have afbrudt strømmen. Det er over. Den klarer jeg sammen. Alt er i orden, Dillys. Ilden er slukket nu, og situationen er under kontrol. For mange stik samlet i en gammel stikdåse. Det var derfor, ilden brød ud.
Elvis har ret, Dillis. De gamle stikdåser er meget farlige. Du skal passe på, at du ikke overbelaster dine stik. Jeg forsøgte at sige til Norman, at vi havde for mange lys, men han ville bare have flere og flere og flere. Undskyld, mor. Se, hvem jeg fandt i vandet nede i havnen. Ham, der var faldet over bord, var en oppuslig julemand. Yeah! Måske har jeg mistet min julelys, men i det mindste fik jeg min oppuslige julemand tilbage. Kom med ham, Penny. Vi vil sætte ham op på taget. Op på taget? Sig mig engang, er de julemænd ikke beregnet til at stå i haven? Hvad var det, jeg sagde, Norman Price? Men mor... Norman Price, jeg tror, det ville være bedre, hvis julemanden hjalp os med at sige tak til de rare brandmænd for alt, hvad de har gjort for os. Du laver! Jeg sagde nej, Norman! Mailen! Den har ramt os! Og Norman! Hvorfor gjorde du det? Jeg ville jo bare fange den, så jeg kunne blive vinderen. Far! Der kommer vand ind! Vi sprunger læk! Ej, ja, det var lige, hvad der manglede. Det er nødblus. Charlie må være i problemer. Du må hellere ringe til brandmanden sammen. Charlie har problemer på sit skib. Redningsaktion til søs. Skib på lykke i bugten. Menes at være fisker Charlies, muligvis børn ombord. Tag det roligt, Norman. Den vigtigste regel til søs er at bevare roen. Tag dybe indåndinger. Se, der kommer Sam og Penny. Sam, Penny! Norman, dybe indåndinger. Undskyld. Er nogen kommet til skade? Nej, kun skibet. Hun klarer sig så længe at blive ved med at pumpe vandet ud. Godt. Lad os få børnene herover. Sarah? James? Og du bliver her og hjælper Charlie, Norman. Hvad? Men... Okay. Jeg bliver... Tak, Norman. Flot klaret. Vi tager dig på slæb, Charlie. Vi må prøve at lede kalven ud til søs sammen. Okay? Ja, det tror jeg godt, Norman og jeg kan klare. Øvelsen går godt. Dolly er helt afhængig af os. Hun er i gode hænder, Elvis. Norman Price er ikke kommet hjem til frokost. Han gemmer sig et sted i Ponty Pandy. Hvad med at ringe til Tom Thomas, ja? Han kan se mile vidt fra sin helikopter. God idé, Sam. Så kan vi også gennemføre brandøvelsen, som vi havde planlagt den. Nå, men Mandy, er der nogen steder, I ikke har lidt endnu? Kun på brandstationen. Men jeg tror ikke, Norman vil gemme sig der. Vi må hellere lige kigge en gang alligevel. Du siger ikke ret meget, hva'? Det lyder altså som Toms helikopter. Gav vide for, hvor han er ude at flyve. Der må være ildebrand et sted. Har lugter af røg. Sådan her. Ilden er tændt. I kan godt starte øvelsen. Herligt. Så kan jeg godt trykke på alarmen. Godt så.
Lad os se at komme i sving. Vi har en nødsituation i brandtårnet. Ilden holder nogen fanget på øverste etage. Vi skal have Jupiter og Venus ud til stedet. Held og lykke, folkens. Dolly, vi skal nok få dig ned lige om lidt. Lad os blive en tur ned forbi stranden. Vent! Åh nej! Se der i brandtårnet! Det er Norman! Tom Thomas til Jupiterholdet. Kig op i toppen af tårnet sammen. Det er jo Norman Price. Hvad laver han deroppe? Hjælp! Elvis, du holder ilden nede. Og Penny, stabiliser Jupiter og få hejst stigen. Sagde jeg. Jeg vidste bare, Norman var i fare. Skynd dig Sam. Få mig ned og fra. Åh nej, min chokoladekiks. Okay, alle sammen. Ud af bagdøren. Kom så. Stille og roligt. Det må man da rigtig nok kalde en flot rute. Er det okay? Ja, det tror jeg da. Godt. Så bakker jeg bussen tilbage ud på vejen, og så skal vi afsted til skole, ikke? Mr. Evans, se! Nej! Var det ikke meningen, at du var syg? Vi har brug for hjælp. Skal vi ikke bare ringe til brandmand Sam? Jeg vil gerne, men min mobiltelefon ligger i bussen. Overlad det til mig. Jeg så Mikes telefon ligge i hans værktøjskasse. Åh, Trevor Evans' bus er ved at falde ud over klipperne. Ude ved klipperne. Trevor Evans' bus er ved at falde ud over kanten. Ingen tid at spille sig. Ponty Panty Brandvæsen til bjergredderne. Vi har brug for din assistance, Tom. Tom, vi er der næsten. Der kommer brandmand Sam. Er der flere tilbage inde i bussen? Nej, Sam. Vi har det alle sammen godt. Det er min stakkels bus, der er i fare. Og Norman? Okay, vi skynder os. Elvis, fastgør kablet. Hold afstand alle sammen. Stille og roligt. Tom, hurtigt. Klipperne er ved at smuldre. Jeg har den, Tom. Tak, Sam. Tusind tak.